sammen, eller okay? Super. Sig hej. Kender I reglerne, piger? Nej, det Men gælder det er næsten ikke sikkert. Den anden skal ligge på ryggen. Den anden skal ligge på ryggen, og så skal man op og hoppe, eller i hvert fald ligge sig ned oven på maven. Så det vil sige mave mod mave, så får man et point. Ja, altså vi starter lige med at prøve at ligge på ryggen og op på maven. Hvis det er helt umuligt, så kan du også gå på det her ring. Så jeg vil lige, om I ikke kan Det var lidt dum. Er I klar? Ja, jeg er klar. 3, 2, 1, sumo! Hun skal vende omvendt, ellers giver det ikke point. Hun skal ligge på ryggen. Det skal være mave mod mave, ellers er det ikke point. Bare lige mave. Så kommer op. Hvor går det godt? Så skal du vende rundt og så op. Ja, sådan der. Der er point. Selina! Det er lidt svært, hvis man næsten ikke kan gå i rakken uden at falde. Så er det lidt svært. Du er for lav! Kan du godt? Det hjælper lidt. Hvis du kan nå, så kan det faktisk være en god idé at få tage fat hernede i det her blå. Hvis du når det. Så kan man løfte nakken. Jeg skal I få lov at prøve de der junior bagefter, hvis det er. Du er 1-0 til råd, men spiller til dig en, der har 2 point, ikke? Ikke færdig igen. 3, 2, 1. Sumo! Ja, bedst ud af 3. Har I spillet til 3 point de andre? Bedst ud af 3 point. Det vil sige, hvis man vinder 2-0, så skal man kun blive 2 runder. Okay, så man kan reducere til 2 efter. Det er også færdigt. Ja, jeg tror faktisk, der er point til rød igen. Er du klar? Det er sidste runde. Så kan du lige få lov at reducere til 2-1, hvis du er rigtig god. Min hjelm sidder løs. Sådan, så løs. Ja, den gør. Spiller vi den lige lidt. Skal du skal lige have det der hår væk også. Kan du selv nu? Vicky, hvad er den sidste salg, det går? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Det er ikke resten af livet. Det er bedre, eller hvad? Der skal den fremme. Nå, okay. Nå, hvad er den sidste salg, det går? Fantastisk. Ja, til sidste runde, piger. Kom så blå. Du skal lige have et point nu, ikke? Kasser, Vicky. 3, 2, 1. Super. Det er vel sådan, det er flot. Man må gerne hive fat i hinanden og hive hinanden rundt, jo ikke? Det må man gerne. Bare tage fat og slå den anden. Det gælder om at holde balancen. Nej, jeg så det ned. Op på maven. Stop og hop på maven. Så får du rigtig flot point. Det gør ikke ondt. Hop. Sådan, det er flot. Super flot. Ej, sød. Så. Skal du have hjælp? Skal nok lige vælge. De kommer op, ikke? Det er bare liggende det. Så må de andre vente. Vi går til pause. Vi går til pølse. Det kan vi skal. Hvad? Med nyere en. Nå, du prøver at komme ud på den anden. Nej, jeg skal det her ting her. Hjelmen? Nej. Nå. Jeg vil gerne prøve. Hold kæft, det befrier. Var det hårdt? Du skal bare komme bare ud af. Og så kom den rigtig Vicky frem. Og der kom den rigtig. Selina frem. En samlet kommentar. Og som I skal en samlet kommentar. Ja, bøder. Jeg tror bare, det er nejler. Ja, hvad? Sidste kommentar. Fucking sjov. Vildt godt. Men rimelig svært at gå i de der dragter. Okay, det var alt herfra.